Godmorgen. Godmorgen. Hej. Nå, hvad skal vi lave i dag? Altså, det er i dag, du skal kysse med Melina. Ja, det kunne være fedt. Seriøst? Fuck, hvor sindssygt. Endelig en lækker dame i den her serie. Hold nu bare kæft, Ruben. Hej, Stefania. Du er også pæn. Du har bare et lidt stort hoved. Nej. Nej. Det er kæmpestort. Kæft, altså. Medina. Fuck, hvor liderligt. Klar til optagelse. Værsgod. Ola, kan vi ikke lige snakke? Kan vi vente lidt? Olav, jeg har... Stefania, du har afbryder kysset alt for hurtigt. Tak. Det er meningen. Nej, det er ikke. Jo, det er sgu da, Ruben. Ja. Nej. Altså, det er kortere. Det er det. Jeg tror, det fungerer bedre, hvis vi lige giver lidt tid. Det giver ikke nogen mening, altså. Du giver ikke nogen mening. Nu tager vi den lige igen. Nu kysser jeg lige med Dina igen. Forfra. Olav, jeg har... Skal vi lige der? Skal vi lige have et enkelt take, hvor vi lige snaver igen? Det er et lille kys, Ruben. Men herre instruktør, hvorfor har jeg så et kondom i hånden? Fordi du er på vejen på Stefanias værelse for at have sex med hende. Ja. Ja, nej. Det har jeg jo sagt. Det kan jeg ikke. Ikke med det hoved der. Så bliver det først utroværdigt. Altså, laver vi shit happens, eller laver vi Harry Potter? Ole. Jeg ved ikke, hvor han er. Hold kæft, hvor er det stort. Ruben, du kan godt se, når jeg kommer ind ad døren, så vil du aldrig stå og fortsætte. Kan vi få lidt sminke herinde? Så vil du aldrig kysse hende? Nej. Til Stefania. Jeg er et dårdyr, jeg er et dårdyr. Dyt. Vi har set din rum. Ja, det er der fandme mange, der har. Hvorfor er jeg egentlig? Hvad mener du? Hold nu kæft og kom ind og se mig snæve med Dina. Yes. Jeg snæver med Dina. Altså, er det ikke lidt mærkeligt, at han får alle kyssescenerne? 2 sekunder. Ville det være federe, hvis Medina også var i bare overkrop? Den svarer jeg lige selv på. Yes! Vil Olav være typen, der giver lidt finger? Vil du være frisk? Velkommen til Medina. Medina. Tak! Selv tak. Det her, det fungerer ikke. Vi bliver nødt til at prøve med en anden spiller. Og værsgod. Olav, jeg har... Jeg har også... Prøv det. Anna, det var ikke min besked. Og tak. Skide godt. Fedt, Ruben. Stærk scene. Men er det lige før, at kysset skal være længere, Esben? Nej. Fand lige ud af med det der finger der. Hvem giver hvem? Så bare lad den rulle, så finder vi ud af det. Kom.